Altså, nu er selve projektet ikke helt færdigt nu, men den facade, som er her bag ved mig, der må jeg sige, at det udtryk, det har nu, det lever helt op til mine forventninger. Jeg synes, det ser ualmindeligt elegant, og i forhold til det oprindelige facadeudtryk, så er det en gevinst. Og jeg synes også, det signalerer noget, der er sådan skarpt og rent og en sengebygning til et sygehus, som vi gerne vil have, det skal se ud. Udgangspunktet var, at vi gerne vil lave glasbåndene så minimalistiske som overhovedet muligt. Og hvis man så på det sådan helt teoretisk, så ville det mest minimalistiske jo være bare at hænge glasskiver op ved siden af hinanden. Men da det ikke kan lade sig gøre, da sådan en ren glasskive ikke vil kunne modstå vindlasten, så kom vi på den idé at lave nogle glaskassetter. På den måde, at vi ville simpelthen bare forstærke glasskiven på alle fire sider med et kompositprofil. Og grunden til, at det skal være et kompositprofil, det er fordi, at det kan limes sammen. Glas og kompositprofil kan limes sammen til én, statisk enhed. Så er selve kompositprofilet leder ikke kulde, så vi kunne helt undgå at have nogle kuldebroer i vores facade. Hvilket jo selvfølgelig var væsentligt, i og med, at vi hele tiden forsøger at forbedre uværdien. Her kan man lige se det med effekten af, at man har glasskiverne helt tæt op ad hinanden. Her kan man se den ene glasskive limet direkte på kompositprofilet, og herover den nabo-glaskassetten med sin glasskive limet på sin kompositprofil, og så selvfølgelig en hvid fuge imellem, for at få glasbåndet til at stå så lyst og hvidt som kontrast til de mørke bånd med spjæld og riste. Og i og med, at vi havde erfaringen, eller jeg havde erfaringen fra de kassetter, vi udviklede til Birkerød Idræts- og Aktivitetscenter, så virkede det bare helt oplagt at bruge det her. Dels var de meget slanke, dels så kunne man forstærke glasskiverne på alle fire sider, og så var de også lidt translucente. Det vil sige, at det vil også være med til at give den der lethed, at der kommer lidt smule lys igennem selve profilet. Og så er det i princippet bare at hænge dem op siden af hinanden.